Lad os spille bur. Ja, tager den. Skal vi trække? Vil du vælge fra toppen, eller vil du have en... Vil du have det på engelsk eller på dansk? Lad os tage det på dansk. Bare lige i dag. Har du set noget, du ikke kunne lide på nettet? Ja, det har jeg. Det kan være kommentar om en kamp, jeg har spillet, eller et eller andet. Det er ikke altid super rart. Altså, jeg fik kastet en seddel op på min balkon den anden dag, hvor der stod nogle meget grimme ord om mig på fransk. Så det er både på nettet og på, at real folk life kan være åndssvage. Ja. Okay. Hvad er det sødeste, nogen har sagt til dig? Jeg tror, vi må tilbage den dag, mig og min kæreste mødte hinanden. At vi kunne være så naturligt sammen allerede første gang, vi mødtes. Fedt. Det tror jeg var sådan. Det var ret sødt. Ja, det kan jeg forstå. Så det er nemt at være sammen. Er du nogensinde blevet kontaktet af en fremmed på nettet? Ja, altså, jeg har en, der skriver rigtig meget til mig. Ja. Må jeg ikke svare? Ja. Det er sindssygt. Nej. Hvordan fejrer man bedst fødselsdag? Det bedste er at blive vækket på sengen med sang og gaver, og så et perfekt brunchbord. Altså, jeg elsker mad, og jeg elsker morgenmad, og så bare friskbagte boller og æg og yoghurt og kaffe og alting. Det lyder fandme lækkert. Ja, præcis. Og så det her med, hvis man så altså ikke har de vilde planer, men at familie og altså, dem, man har tæt på, er der. Man kan måske gå en tur, og man kan spille nogle spil, men jeg kan bedst lide, at der bare sådan... Man ikke skal stresse. Ja, man ikke skal stresse. Ja. Der er ikke nogen planer, der er god mad, der er godt selskab. Det er det for mig. Hvad er sund mad for dig? Sund mad? Den klassiske, det er jo... Alle vil nok tænke salat. Men for mig handler det også om, at man giver sig selv lov til en gang imellem at spise et stykke kage, eller... Ja, hvad det nu er. Er det lidt usunde, men at man... 80-90% af tiden spiser forholdsvis sundt i forhold til, at du husker at få din kulhydrat, du husker at få din protein, og på den måde holder dig kørende, men så også faktisk giver sig selv lov til at sige, okay, i dag er det fredag, der må jeg gerne spise slik, hvis det er det, jeg har lyst til, eller søndag aften, eller et eller andet. Jeg tror, jeg spiser chokolade hver dag, men så, hvad skal jeg sige, fordi jeg ikke forbyder mig selv det, så nyder jeg det, og så kan jeg nøjes med et par stykker, i stedet for, at man siger, nu craver, nu man, craver man jeg, og nu må jeg ikke få det i morgen. Ja. Så sådan, det synes jeg virkelig, altså, det har gjort, at jeg har fået meget mere afslappet i forhold til det der. Hvornår lærer du mest i skolen? Nu har jeg selv faktisk undervist børn i sådan en hjemmeundervisning, og der havde vi sådan en læringsstilstest, hvor man sådan skulle, altså hvordan man lærer bedst. Om man, altså om du læser, eller skriver ned, eller tegner det? Ja, lige præcis, eller bedst billeder, kan røre og sådan noget. Ja. Og der var jeg faktisk mest, altså sådan, jeg forstår ting rigtig dårligt, når du bare siger det til mig. Ja. Altså sådan, jeg er bedst til at få det set og få det skrevet ned. Ja. Så sådan, ja, jeg er nok bedst, når jeg sådan selv er aktivt med i undervisningen. Det der med bare at sidde og lytte, det er jeg rigtig dårligt til. Jeg har det også sådan, nu relaterer jeg bare til håndbolden, at når der bliver sagt noget, jeg forestiller mig det ind i hovedet, og gerne vil se det for mig, hvordan tingene ser ud. Det synes jeg er nemmere end også det der bare... En eller anden aftale, man ikke har kørt før, så man så lidt, yes. Ja, altså du er måske sådan lidt visuel. Ja, det tror jeg lige på den der. Ja, ja. Sådan, altså hvis der er en øvelse, der bliver, så kan jeg godt lige sådan stå sådan og lige at gøre det, eller sådan. Ja, forestil dig. Ja. Man vil rigtig gerne gå den igennem Lige præcis, det er det. Altså det...